så sidder man her og bader i al sin verden og tænker, jabba du fordi der har det der dejlige navn. Gå ind i verden, tænker, survival, afsnit 6. Hvis du ikke er subscribet, skynd dig at gøre det. Hallo, hvad tænker du på? Vi jagter 100.000. Og så, det er nok en af de mærkeligste intro, jeg nogensinde har haft. Velkommen til Aten Gaming og Minecraft Survival, sæson 2, afsnit 6. Jeg tænker, at i det her afsnit, så skal vi ud og hakke nogle træer, så vi kan lave noget flot ved vores hus. Et eller andet flot udsmykning. Har vi nogen økse på os overhovedet? Næh. Oh. Hvorfor har vi ikke taget vores sko på? Mærkeligt. Jeg har kun én stik. Ej, det er jo et problem. Så vi har det her træ, så vi lige kan få fire mere, skal vi lige. Men nej, så skal vi bruge alt det træ. Okay, det gider jeg ikke, så gider jeg ikke bruge det træ. Men jeg vil gerne, ja, det var egentlig bare fordi, vi skal. Nå, du har dræbt en kylling. Jeg så bare noget rødt på skærmen og tænkte, what? Nå, så skal man jo lige kunne komme herhen. Så skal vi lige. Jeg hakker med en fakkel lige nu. Det virker dumt. Så skal vi egentlig bare lave en stone pickaxe, tænker jeg. Nej, en stone økse. Så gør vi sådan der. Vi laver en masse pinde, sådan der 9, det er egentlig fint nok. Så begynder det også lige at blive nat. Ved du hvad? Så gør vi det egentlig bare lige sådan her. What? Godt. Så skal vi egentlig bare op og sove. Er det ikke nat? Tak. Det ser bare dumt ud, at jeg bare sidder der og sover med nogle sten i hånden. Hvem gør det? Skriv i comments, hvis I gør det. Jeg bliver overrasket. Ved du hvad? En økse. Fint nok. Skal vi lige sætte den dernede? Bang, så skal der. Jeg vil egentlig gerne lige kigge på kortet. På mappet. Og så finde de der flotte kirsebærtræ igen. Så jeg tænker, vi egentlig lige løber herhen. Yes, det er derovre. Det er jo easy. Det skal bare ikke være svært. Og det er det heller ikke. Så tænker jeg, at den står i midten. Det er ikke fedt, at den er der. Giv vi hans saks. Eller stadig resterne. Nå, det var ikke rester. Jeg har fundet det, jeg tænker, det kan vi det godt. Så hakker vi egentlig bare. Ej. Nu er til at trykke på den forkerte. Ej, nu ser det da ikke lige så godt ud. Men, hvor meget kan vi lave? 72! Bam! Bam! Vi har over en stack nu, det er da lille, men det er ikke nok. Vi skal have nogle af de der saplings der. Jo, vi har 2 saplings. Easy. Jeg vil faktisk gerne have flere. 2, det er faktisk ikke nok for mig. Det der, det ligner bare et eller andet. En eller anden baby form for birketræ. Spottet en sapling. 4! Okay. Så kan vi godt gå. Det er kun morgen. Der er der masser af tid. Så tænkte jeg også, at vi kunne dræbe nogle dyr. Så vi kunne få lidt bedre armor. Især nogle køer faktisk. Og æsler og heste. Nu skal vi også lige huske, hvor vi bor. Vi bor lige derovre. På klippen. Eller hernede. Der er kul. Let's go. Let's go. Jeg elsker også
var de aminer, som bare er sådan en mærkelig form. Nej. Jeg tror, det var en slime. Det var bare græs. Ej, så begynder det at regne, og så vil vi hjem i hyggen. Det er meget federe end det der. Jeg hørte også en eller anden nøjere end toglyd. Det synes jeg ikke var særlig fedt. På vej væk, det er den her vej. Men nej, det der mod træerne. Så må det være... Er det der... Nej. Jeg kan ikke finde... Følg du den her vej, hvor vi kom fra? Nu går vi den vej. Så ser vi, om jeg var et geni, eller om jeg bare var dum. Om jeg bare så virkelig dum ud. Så... ligner ikke, jeg så dum ud. Ligner faktisk, jeg er i gang med at finde en klippe. Yes, vi er hjemme. Ej, hvor dejligt. Skal vi lige gå lige ud på kanten? Nem parkour. Hjem. Og så, jeg tænker da, at vi kan lave en cherry båd. Og der skal, for endelig skal man ikke mere bruge en skov til at lave båd. Ej, hvor dejligt. Skal vi lige tage vores første rutsjetur. Rotten kan faktisk, den er faktisk hurtig, den her. Både. Nu skal vi også lige have smadret den. Godt. Nu skal vi jo op og lave en ny pickaxe. Fordi vi skal have udryddet det der. Fordi det ser ikke så godt ud. Den her stone pickaxe, den kommer til at være goated. Bang! Ned! Så er det bare min. Det der, det ser ikke så godt ud. Hvorfor har vi det i huset? Ej, så skal vi smelte noget mere stone. Ej, så er der kul herinde. Det er da også en mine. Det er ikke bare en et klippehus, det er... Det er også en luksusmine. Så skal vi da også have fikset noget i taget. Der var lige noget kul der. Den episode går egentlig ikke ud på særlig meget. Den er egentlig mest bare sådan en kedelig episode. Men vi skal da have ryddet noget op. På et tidspunkt. Det kan jeg da se. Det er jo lidt irriterende. Men ved du hvad, vi når til det på et tidspunkt. Så længe det bare er lyst op, så er det godt nok. Der gik så vores pickaxe i stykker, men vi fik da udryddet en del. Så bare lige op og lave en ny en. Bang. Så nemt kan det være. Så bare min videre. Nu kommer jeg til at smadre noget der. Det koster altså alt det der smeltede stone, og det er jeg ikke den største fan af. Men vi får da udryddet en del. Så er det bare med at sætte torches. Når den lige er der. Så er bare den sidste række. Det er godt nok gået hurtigt, hvis man spørger mig. Så skal vi ind bare smelte noget stone. Så sover vi. Og så skal I se det, som jeg har lavet. Fordi det ser godt nok flot ud. Regner stadig. Okay, så er der stop med at regne. Prøv lige at se. Så er det bare lige træ, der skal brændes mere. Så tænker jeg ikke. Bare lige... Okay. Det her, det skal jeg nok lige have brændet først. Det er tre stykker iron. To. Bang. Tre. Nej, hvor nemt. En.
Og så er man lige endnu et stykke egen, som vi lige kunne smide ind der. Bang! Sådan der. Så skal vi egentlig bare ned og... Åh nej, så skal vi jo udenfor. Men det regner heldigvis ikke mere, og det er da altid noget. Ja, så den der dumme parkourvej. Men det var faktisk ikke så svært. Det var kun lige et livs damage. Hvis det var i virkeligheden, så havde jeg mistet et liv. Man har da kun et liv. Det her, det virker nøje. Kover. Nå, uendelig den her. Der var desværre ikke noget spændende i den. Sådan der. Nå, men ser det flot ud? Åh ja, vi skulle lige sætte det. Så ser det der flot ud. Så har vi da lavet et nyt rum. Au. Et nyt rum til hulen. Yeah. Okay, så gør vi sådan der, og så er vores parkourvej endelig. Så behøver vi ikke mere at lave parkour. Så er det kun den der cola, der skal komme ned til mig. Jeg har ikke noget i hånden, som du kan dø på. Bare kom herned. Gid havde noget weed på, og så kunne vi give konen det. Nå. Men skal vi se det endelige resultat? Wow. Et ulhul rum, og har hakket en masse træer. Så hvis du egentlig elsker den her video, så smid et kæmpe stort like. Husk at subscribe på kanalen, hvis du ikke har gjort det. Og så husk, at du kan skrive en kommentar, som hvis nu at du synes, der er noget, der mangler på kanalen, som jeg kunne lave, eller noget, jeg kunne lave igen. Og er der ikke mere end at sige, end du kan skrive en joke i kommentarfeltet, så vender du et shout-out. Så hej hej!